Sådan starter du din vægttabsbehandling med Scanfelt. Det første skridt er at booke en tid til en introsamtale. Dette kan du gøre direkte her på vores hjemmeside, enten fra din computer eller smartphone. Det er hurtigt og nemt. Efter bookingen vil du modtage nogle mails og formularer. Disse kan du nemt udfylde fra din computer eller telefon, uden behov for yderligere installationer. Sørg for at læse vores handelsbetingelser og udfylde formularerne nøje. Dette er en vigtig del af din helbredsscreening. Ingen af dine data vil blive brugt eller solgt til tredjepart. Det er udelukkende for din patientsikkerhed. Du kan blive bedt om at fremvise dokumentation for din højde og stille dig på en badevægt for at dokumentere din aktuelle vægt. Husk at have tætsiddende tøj på. Du skal være klar til at vise dig i fuld figur, men ingen nøgenhed er nødvendig. Vi tager ikke billeder eller gemmer optagelser fra samtalen. Når du er godkendt, kan der gå op til 2 arbejdsdage, før din recept er klar til afhentning på apoteket. Det kan være en god idé at have en app installeret til at holde styr på dine recepter. Efter du har hentet din medicin, vil du modtage opfølgningsmails og sms'er fra os. Disse er vigtige for at indsamle de data, vi har brug for til at styre dit forløb. Dine besvarelser sikrer, at du automatisk får dine recepter til rette tid under hele dit forløb.